Hej. Jeg kommer på vegne af Danmarks Radio. Gør du det? Ja, og fordi at jeg har Danmarks Radio har lavet den her store ting, hvor du har været nomineret til. Ja. Ikke verdens bedste menneske, den pris, den går jeg efter, men, ja. Men Danmarks bedste nabo. Og den har du hermed vundet. Så det er en stor ære for mig at overrække på Danmarks Radios vegne den her anerkendelse, som du så meget har fortjent. Jeg tror, det er alle andre end dig, der bliver rørt i den her situation, fordi at vi ved alle sammen godt, at vi ikke gør det, vi burde kunne gøre. Vi bliver nødt til at tage os sammen, ganske enkelt. Og der vil jeg sige, at Henning Petersen er jo en af de her rigtige helte, som på en eller anden måde gør det, vi kan lære noget af. Og han sagde det jo før, han sagde, hvis halvdelen af Danmarks befolkning bare gjorde noget for et andet menneske, en gang imellem. Jeg kan ikke lige huske det ordret, men det må jeg lige citere ham for det var sgu rigtig vist om. Har du et råd til alle os andre hængerøv, for 5 millioner hængerøv i det her land? Ja, hvis bare halvdelen gav hjælp en person en gang om ugen, så er det altid. Simpelthen så enkelt er det. Hvis halvdelen gav hjælp en person en gang om ugen. Ja. Simpelthen. Du. Ja. Hvad tænkte du lige, da du så Thomas Blachman, og da du kom gående? Jeg vidste ikke. Hvad skulle alle de mennesker? Jeg troede, det var teater, der var kommet eller sådan noget. Jeg var ikke klar over det. Det har været en drøm mange år, det her. Men lige måde, jeg skulle også længes efter initiativrige mennesker i mange år. Ja. Bare det er nu, man ser dig i fjernsynet, ikke? Og så lige pludselig. Og du ser ikke så slemt ud, som du lyder den gang.